Mit navn er Liselotte Hjort Sørensen, og jeg er uddannelseskoordinator her på OUH. I dag præsenterer vi et lille udvalg af nogle af de uddannelser og fag, vi har her på OUH. Mange har en idé om, hvad OUH er. Enten er man født her, eller har været patient her, eller besøgt nogen, der er indlagt her. Kender måske noget familie, der arbejder her. Men det her med, hvad det er for nogle fag, det er jo mest sygeplejersker og lærer, man ved, hvad laver. Men at vide, hvad en bioanalytiker laver, eller en ernæringsassistent laver, det er noget, de færreste ved. Så de der uddannelser, man ikke rigtig ved noget om, det tror jeg ikke, man kan forberede sig på. Det er man nødt til at komme ind og se og høre og mærke, hvad er det egentlig, der foregår på et hospital. Jeg forventer at lære nogle nye uddannelser at kende. Jeg kunne godt tænke mig at lære, om der måske er andre uddannelsesveje, jeg kunne tænke mig at gå, i stedet for den, jeg har planlagt. Jamen, jeg har vel for at lære mere om sygeplejerskeuddannelsen og hvad den egentlig står af. Jeg hedder Maiken Nielsen, og jeg er fra Odense Kommune, det der hedder Beskæftigelses- og Socialforvaltning, og jeg er chef for det område, hvor uddannelsesvejledningen ligger, altså UO. Hvad kan man egentlig arbejde med på OUH? Der kan være, at der er mange børn og unge, der tænker, jamen på et sygehus, der er det måske sygeplejersker og læger, der arbejder, og det er det også. Men der er jo også et hav af andre fagområder, og det vil vi gerne præsentere de unge mennesker for. Så derfor er vi rigtig glade for, at OUH vil gå i et samarbejde med os fra Ungdommens Uddannelsesvejledning. Det er meget rart for mig at kunne prøve at formidle det her til nogen, så de får lidt mere kendskab til, hvordan det er at være både medicinstuderende og præsentere dem som læge også. Vi har valgt at være med i sådan en seance i dag, fordi det er så vigtigt for de unge mennesker, at de får sådan lidt berøring med, hvad det er for nogle forskellige jobmuligheder og uddannelsesmuligheder. I dag vil jeg gerne lære lidt om, hvad man kan lave herude. Det, jeg synes, jeg får ud af den her dag, er, at jeg får viden af de forskellige uddannelser. Jeg håber, at de får øjnene op for, at der findes mange spændende uddannelser, som man ikke nødvendigvis behøver at gå på gymnasiet for, men selvfølgelig også nogen, man skal. Jamen, jeg synes, det er spændende for dem at komme ud sådan en dag, hvor de møder rigtig mange uddannelser på kort tid, og det er sådan lidt ligesom speed dating, at de får lige nogle minutter, hvor de lige bliver pitchet lidt til nogle forskellige uddannelser. Jeg synes, det er mega fedt, at jeg kan få lov til at præsentere min uddannelse for alle de her studerende, som ligesom skal ud og vælge en uddannelse, når de er færdige. Forbindinger, og man skal også kunne fast. Jeg synes, det var en fantastisk mulighed for dem for at stifte bekendtskab med alle de forskellige former for arbejdspladser, der er på et sygehus. De skulle gerne kunne møde de forskellige uddannelsesmuligheder, der er herude. De har en meget fast idé om, hvad vej de skal gå, og her er det dejligt at se, at der er alternativer til at gå en gymnasie for eksempel. Mit navn er Jan Bæk Larsen og er skoleleder på Ejers Lykkeskolen. Det er en god dag for vores 9. klasser, hvor de kommer ud og ser den variation af job, der er på OUH. Altså, jeg tror, når man står og går i 9. klasse, så har man en forestilling om, at der er meget færre job, end der er. Altså det der med at komme ud og se, hvor stor variation af job, der faktisk er på noget, som en arbejdsplads, hvor vi tænker, der kun er læger og sygeplejersker. Jeg tror, jeg faktisk kommer med til at udvide din horisont, og også dermed kvalificere din uddannelsesvalg. Nej, jeg tænker, dagen den er en succes, hvis børnene de går hjem inspireret og måske har mod på at kaste sig ud i noget, som de ikke før har turet, og har fundet en ny vej, hvor de tænker, det er måske lige nøjagtigt det, jeg skal forfølge, når jeg skal vælge min uddannelse her efter 9. For det er jo lige om det.